Vi står egentlig og er i gang med at filme til vores VIP Academy sammen med Wendy, og vi er også i gang med at filme en hel masse nye videoer, som der kommer til at ligge på vores spritnye side, som der kommer ud til oktober her, altså på dogwhisper.dk blandt andet. Det her det er sådan lidt for sjov, ikke? Nu skal jeg prøve at vise jer noget om signaler. Der er noget, at vores dyr de er programmeret til helt fra fødslen af. Det er noget, de skal slet ikke lære det. Altså eksempelvis, lad os sige ulve, små ulveunger. Det er jo ikke, fordi jeg siger, at vores hunde er ulve, fordi det er det ikke. Men små ulveunger, når ulvene, de voksne ulve, de siger nogle bestemte lyde og sådan noget, så skynder de små ulveunger sig ned i hulen. Og det gør de også allerede første gang, de hører det. Altså, de er simpelthen programmeret til det. Der findes også andre dyr, fugle og sådan noget, som skraber og siger, nå, okay, nu kommer der rovdyr og alle de her ting. Så er man lige sådan alert, ikke? Nu skal jeg prøve at vise jer nogle signaler. Vi har øvet lige trænet en, nu kan I se, hvad hun laver. Hun er faktisk lidt uartig, ikke? Fordi nu bider hun den der snor, ikke? Og en af de der øvelser, som vi faktisk lige har lavet, det er den der nej-øvelsen. Og nu skal jeg selvfølgelig have hende til at gøre det forkerte. Nej. Og så gjorde hun så lige det rigtige, ikke? Altså, slap den der. Kiggede op på mig. Og så er det det. Nå, nu skal jeg vise noget om signaler. Og det kan godt være, at der er nogen af jer, der synes, det er lidt synd for hende. Fordi at jeg gør hende bange i gåseøjen. Og det er noget, hun er programmeret til, fra hun blev født. Altså, det kom i sædcellen. Sådan var det. Men det skal nok ende godt. Bare vent. Men nu skal jeg prøve at vise jer lidt om signaler. Hvad det er. Nu går hun jo rundt og bare tuller. Og vi har trænet, og vi har hygget. Og alting går op i sjov og leg. Men nu skal vi altså lige vise jer det her signalværk her. Så går hun der. Nu bliver jeg stor og farlig. Og viser nogle signaler. Uden at gøre så meget andet. Så viser jeg dem. Og så se, hvordan hun reagerer. Når hun får øje på mig. Kan I se det? Så går hun væk fra mig. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan hun skal håndtere den der. Hen imellem mors ben, altså fotografen. Jeg bliver stående, hun bliver lidt forvirret og kigger op. Jeg går ned igen her. Jeg bliver farlig. Står der bare, laver ikke en masse lyde eller noget. Jeg tager bare lige den her og gør mig kobra stor, ikke? Så stor, som jeg nu kan blive, ikke? Sådan en lille mand som mig. Fordi vi har gået og lavet det og drillet på den måde, så bliver hun ikke så bange. Så er jeg nødt til at skrue lidt op for det. Så jeg putter lyd på. Og så prøv at se, hvor dæmpende hun egentlig prøver at være. Se, hun prøver at sige, jamen jeg gør ikke noget, jeg gør ikke noget, jeg gør ikke noget. Så gør hun alt det rigtige. Og det vil jeg gerne belønne hende for. Det rigtige er jo selvfølgelig ikke at bide mig i næsen, men hun vil gerne også slippe mig om mundvin. Og det får hun så lov til. Og så kommer jeg jo selvfølgelig og bliver glad. Ja. Det var godt skat. Ja, sådan der. Er far en tosse? Det er han. Sådan er det. Men det er lidt om signaler, noget med det der med, at de har det her farsignal om, hvordan vi egentlig gør. Og hunde kan udmærket læse det på afstand om, hvordan andre hunde er, hvordan andre mennesker bliver angst af sådan nogle ting, når de møder din hund. Så det er det. Jeg skal se, nu laver hun lige med den der lidt snor igen. Så nu kan jeg lige... Nej. Hun gerne smide den. Gjorde hun. Og så kom hen til mig, ikke? Nå, det var bare lidt om signaler. Bare lidt for sjov, du ved. Imellem filmene og sådan noget. Så god hygge til jer andre derude. Ikke så meget læring i det. Det var bare lidt for sjov. Med lille Uinde og jeg. Så skat. Så. Tossepige.